Jeg tror, der har været mange forskellige holdninger til en betalingsring, og det er noget, vi har skulle diskutere ret nøje. Vi ønsker ikke en betalingsring. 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 Betalingsring rundt om København. Et af de mest omdiskuterede emner ved dette års valgkamp var den såkaldte betalingsring, som S og SF vil basere langs Ring 2 i København. Den vil betyde, at folk skal betale 11.000 kroner årligt for at køre igennem ringen til og fra arbejde. Den skal til gengæld finansiere bedre og billigere transport, men samtidig nedbringe forurening og trafikken i København. Vi har spurgt almindelige danskere om deres holdning til betalingsring. Er du for betalingsringen? Nej. Nej, jeg er ikke for betalingsringen. Ja. Altså, jeg synes, den er lidt svær. Nej. Ja, det er. Nej. Nej, det er jeg ikke. Nej, jeg er faktisk ikke for betalingsring. Hvis der ikke bliver lagt nogle ordentlige rammer for den, så er jeg stærkt imod. Jeg synes, det belaster de forkerte. Altså, det er børnerige familier, der skal hurtigt frem og tilbage og klare alt det, både morgen og aften. Så er det jo hele erhvervslivet, der bliver belastet af, at varer skal fordyres meget, fordi vognene skal frem og tilbage. Går pengene så til noget offentlig transport, altså forbedret offentlig transport, bliver det forbedret, bliver priserne sat ned, så synes jeg egentlig, det kan være en udmærket idé, også fordi man har hørt fra den. Ja, jeg er for betalingsringen, fordi jeg synes, det er en af de bedste forslag, man i forhold til at regulere trafik kan gøre. Man kan gøre det, at i dag er vejen ikke bygget til så mange biler, så kan man prøve at regulere folk, der kommer ind til byen. Og det kan man jo gøre ved, at folk de stiller deres biler uden for byen. Og det synes jeg faktisk er en god ting, så vi alle sammen kan leve i en grøn by, hvor der sådan set er plads på vejene, så vi har det godt. Jeg synes samtidig, det bliver brugt lidt forkert i valgkampen, fordi jeg synes et eller andet sted, det bliver fremstillet meget negativt. Fordi en ting er, hvad folk ikke kan lide, det er, hvis der er nogle byrder. Og vi har en kollektiv trafik som et eller andet sted. Der burde jo være råd til, at vi alle sammen kan tage det offentligt. Vi har taget forbi Gry Møger Poulsen, som er formand for SFU. Vi har bedt hende forklare, hvordan S og SF's kommunikation har slået fejl angående betalingsringen. Jeg tænker bare, ordet betalingsring i sig selv jo ikke er særlig positiv kommunikation. Hvis der var mig, der havde bestemt, så havde man måske skulle kalde det en miljø- og klimazone, eller noget, der signalerede, hvad det er, vi gerne vil, i stedet for, hvad er det, folk skal gøre. Så jeg tror, at det havde været måske en god vinkel at sagt, lad os lade være at kalde det betalingsring, hvor folk tænker, For at få styr på begreber om den politiske kommunikation, har vi rådspurgt professor i retorik på Københavns Universitet, Christian Koch. De, der har talt for betalingsringen, de har begået en stor dumhed ved at kalde den betalingsringen. Og de har også håndteret argumentationen for den rigtig dårligt, efter min opfattelse. Altså betalingsring, der betoner man to negative ting. For det første, at man skal betale, for det andet ring, det ligesom gør det til en fysisk ting. Man ser for sig en hel masse grænsebomme og et kæmpe sådan fysisk anlæg. Og det er jo langt fra sikkert, at det burde være sådan en. Ydermere, så synes jeg, at de har svigtet i deres argumentation for den, ved ikke at komme tilstrækkeligt klart frem med, hvad det er, det skulle gavne, og i øvrigt ved at fremsætte et forslag, som lød meget firkantet, i stedet for at sige, at vi må gøre noget ved forureningsproblemerne i København og ved trængselsproblemerne i København. Og en mulighed kunne være, men altså, de har ikke været åbne om, hvordan løsningen skulle være. De har valgt et udtryk, som næsten kun fremhævede negative aspekter ved det, og de har ikke tilstrækkeligt argumenteret for det, men er blevet drevet rundt i manesien af dem, som har udelukkende fokuseret på betalingen. Christian Koch og Gry Møger Poulsen er begge enige i, at der har været et kommunikationssvigt fra S og SF's side ved udspillet af betalingsringen. Men på trods af, at Gry Poulsen argumenterer for at fokusere på de positive effekter ved en betalingsring, så formår hun ikke at følge sin egen råd. Vi står altså i en situation 1. Vi spilder tid, effektivitet, produktion på at sidde i kø. 2. Almindelige mennesker har virkelig fået øget udgifter til kollektiv transport. Og så som det sidste, så har vi også en situation, hvor 500 københavnere dør af luftforurening om året, fordi vi har fået så meget biltrafik. CEPOS, den liberale tænketank og Center for Politiske Studier, har udarbejdet en undersøgelse, der strider imod S og SF's oplysninger om den stigende trafik i Storkøbenhavn. Her møder vi Mia Holstein, som er specialkonsulent hos CEPOS. Vi har lavet 2 undersøgelser. Den ene den er fokuseret på biltrafikken i København. Der har vi set på, har der været en stigning, eller har der været et fald i biltrafikken? Fordi
S og SF de har skrevet i deres oplæg, at der faktisk har været en meget stor stigning i biltrafikken, men vi har så undersøgt lige præcis det område, hvor man har tænkt sig at placere betalingsringen. Jamen, hvad er effekten på biltrafikken, og hvad har den været de sidste 10 år? Og der er vi kommet frem til, at antallet af biler, der passerer betalingsringen, jamen det er faktisk faldet med 3% de sidste 10 år. Kigger man længere inde i København, så er det været faldet med 11%. Så den tanke om, at det bliver værre og værre med bilerne i centrum af København, jamen det er faktisk ikke rigtigt. Det er blevet bedre og bedre de sidste 10 år. Vi har yderligere spurgt Christian Koch, hvorvidt diskurser har påvirket regeringens kommunikation i sagen. De to konkurrerende diskurser, altså der er en skattediskurs eller betalingsdiskurs, som handler om, nu vil man pålægge borgerne nye byrder, med at de skal betale så meget, bare for at gå på arbejde. Og så er der den anden diskurs, som har at gøre med miljø og sundhed og med trafik. Der er måske 2, 3, 4 diskurser der. Men det er altså lykkedes modstanderne af den der betalingsring at få den ene diskurs til at næsten dominere debatten fuldstændig, nemlig at man skal betale. Og det må jo siges at være, dygtigt gjort af dem, men det er også et kommunikationssvigt fra den anden side. Altså ikke alene, at de finder en betegnelse, hvor de skyder sig selv i foden, men også, at de svigter med hensyn til at forklare, hvad det skal gøre godt for, og i øvrigt at vise åbenhed med hensyn til, hvad løsningen skal være. Vi kan konkludere, at der har været et politisk kommunikationssvigt i regeringens udspil om en betalingsring, fordi der har været fokus på de negative ting, der giver en grund til at opføre en ring, i stedet for at se på de positive effekter ved en betalingsring. Derudover har regeringen tal, der står i modstrid til de undersøgelser, som tænketanken CEPOS har foretaget sig. Regeringens tal viser en stigning i trafik i hovedstaden, hvorimod CEPOS tal viser et fald i trafikken. Uanset om regeringens eller CEPOS resultater er sande, så er kommunikationen slået fejl et eller andet sted i systemet.